Vi er gruppe 1, og vi har fået tildelt funktionen f af x er lige med x i tredje minus 9 halve x i anden plus 6. Vi finder definitionsmængden for f, og den er minus uendelig til uendelig. Vi differentierer funktionen, så der kommer til at stå 3x i anden minus 9x. Derefter sætter vi f mærke af x til lige med 0, og så får vi 3x i anden minus 9x lige med 0. For at finde de to x-værdier, hvor grafen ikke er enten aftagende eller voksende, sætter vi 3x uden for parentesen, så vi får 3x parentes x minus 3 er lig 0. Hvis det første led skal give 0, må x-værdien være lig 0, og hvis det andet indre led skal være 0, må x-værdien være lig 3. Er det godt det? Nu finder vi så ud af, om funktionen er stigende eller aftagende før de to punkter, vi lige har fundet. Derfor siger vi f mærke af minus 1, det giver 12 her. Derfor er den til voksende indtil x er lige 0. Og herefter tager vi f mærke af 1 for at finde ud af, om den er aftagende eller voksende mellem x lige 0 og x lige 3. Og her kan vi så se, at den er lige minus 6, og derfor må være aftagende mellem disse to punkter. Til sidst så tager vi f mærke af 4, som er lige 12, og derfor så er den voksende fra x lige 3 til uendelig. Vi finder det lokale maksimum og det lokale minimum, når x er lige med 3 eller x lige med 0. Når x-værdien er lige 0, kan det ses, at y-værdien er lige 6, og når vi har en x-værdi på 3, kan det ses, at y-værdien er minus 7,5. Altså er vores lokale maksimum 6 og vores lokale minimum minus 7,5. Vi tegner grafen for at kunne se, om den er rigtig. Herfra kan vi se, at den stiger til 0, og derefter falder den negativt, og hvorfra den igen har en stigning til uendelig. Fremover. Sidst så laver vi en fortegnslinje for at se, om det vi har lavet indtil videre er rigtigt. Og det kan vi se, det er det. Kan du med, vi skal skrive? Hvor? Selvfølgelig er det.